Herinde, der sidder den her monteret. Torben Krejberg fra Mosbæk viser, hvordan anlægget til test af deres vandbremse virker. Det vi får ud af målingen her, det er en sammenhæng mellem trykhøjden og så det vand, der kommer igennem vores regulator. Og det er vigtigt at vide, så man kan dimensionere sine kloakker og sine regnvandsbassiner. Mosbæk er en af de første danske virksomheder, der sammen med Danne ITV er ved at få lavet en europæisk verifikation af deres produkt. Og det er der en god grund til. Verifikationen skal sikre os vores markedsandel fremadrettet. En verifikation er dokumentation for, at en teknologi kan det, producenten siger, den kan. Det giver en klar fordel i konkurrence med kopister og konkurrerende udlandske virksomheder. Den her varmeveksler har en kapacitet på 22.000 kubikmeter per time. Også Rokkedal Energi har valgt at få deres varmevekslers effekt dokumenteret. Vi har valgt at lave den her verifikation, fordi vi har behov for en uafhængig og anerkendt test af vores varmeveksler. Vi tager den varme luft ud af stallen, ud i varmeveksleren. Ventilen her til venstre for, den firkantede ventil, der kommer den friske opvarmede luft ind i stallen igen. Og verifikationen har allerede givet bonus. Altså vi har jo for det første fået held til at få vores anlæg godkendt, så vores kunder kan få et betydeligt tilskud til det. Det giver også en større troværdighed, når vi kommer og fortæller om, hvor fantastisk vores produkt det er. Vi kan faktisk dokumentere det. Rokkedal Energi har nu dokumentation for, at deres store varmevekslere sikrer tør strøelse i kyllingehusene. Og det er naturligvis til gavn for kyllingernes velfærd. Det er også til gavn for miljøet, fordi tør strøelse ikke afgiver ret meget ammoniak. For at få en verifikation skal virksomhederne igennem et verifikations- og testforløb med deres produkt. Et forløb, hvor Danne ITV står for testen og udfærdiger den afsluttende rapport. I forhold til test- og udviklingsarbejde i det hele taget, der er udgiften til en verifikation bestemt overkommelig. Den er ikke voldsom. Udgiften betaler sig hurtigt ind, for efterspørgslen på verifikationer er stor. Dem vi taler med om verifikationen, de synes det er en rigtig god idé, og de vil meget gerne have at bruge det i deres markedsføring. Det er vores distributører rundt omkring, som efterspørger det. Også hos Rokkedal Energi har verifikationen vist sig at være en god investering. Det har øget vores salg. Vi er en nystartet virksomhed, som er kommet i gang meget hurtigt, og salget er steget fra meget let til meget stort salg på et meget stabilt grundlag. Og det er ingen tvivl om, at ETV-testen har bidraget til det.